Tak. Nå, men kan I høre mig? Jeg har fået æren af at må fortælle noget om opløbet til den danske reformation. Og det allerede i den sætning selvmodsiger jeg mig selv, fordi at der siger jeg jo, at reformationen var et sted, der skete. Man kunne tage historien og bare spætte fingre ned og så sige, at det var der, og før var der ikke noget, og bagefter var vi reformerede. Og man kan sige, at den danske reformation har i historiografien, altså i historieskrivningen, efterladt mange de spørgsmål, om den var hovedsageligt en religiøs og sådan trosmæssig bevægelse, eller om det var en politisk proces eller kontinuitet, som der bare, hvad skal man sige, eskalerede endeligt, og så var det ligesom den fuldbyrdige version, der skete i 1536. Og som vi allerede fik redegjort for sidste gang, så er der jo mange reformationer i Europa på det her tidspunkt her, så der er ikke ligesom sådan en samlet reformation, der blæser ud over Vesteuropa. Men det, jeg ligesom vil komme ind på i dag, det er, at jeg vil ligesom prøve at redegøre for den periode, som der sker lige i kølvandet på Luthers 95 teser i 1517 i Wittenberg, op omkring Stockholmske blodbad i 1520, Christian II, hans efterfølger, Frederik den Første, og så ligesom det, der sker, da han dør, som der ender ude i den store borgerkrig, Grevensfejde, og en lille smule om efterspillet, og så en lille smule om sådan erindringshistorie og monumentalværker. Det er utrolig meget emne, jeg lige skal igennem sådan ret hurtigt, så det kan virke sådan en lille smule kompliceret eller uoverskueligt, men jeg har lavet en tidslinje til allersidst, så der ligesom de kan sådan sætte det hele lidt i sammenhæng. Når man diskuterer historie, så er det et godt sted at starte og spørge, når der er en udvikling, om den er hvad skal man sige, accelereret, eller om det er en større strukturel dilemma, man ligesom er vidne til. Og er der nogen, der ved, hvem ham der er? Hvem ved det? Adam. Det er Christian II. Det er Christian II. Det er ham, vi starter med. Og Christian II, han er konge fra 1510 til 1523. Fra 1513 til 1523. Og Christian II, han er måske en af sådan, de karakterer i historieskrivningen, der har været allermest udsat for, hvad skal man sige, propaganda, misforståelser, omskrivning gennem tiden, alt efter hvem som der har siddet, fordi at han er ligesom sådan en kakelak igennem historien, som der burde være mast ud flere gange, men er ligesom blevet ved med sådan at dukke op. Men samtidig så er han også sådan en fuldstændig tragedie, og I vil komme til at stifte mere bekendtskab til ham. Christian II, han er utrolig meget præget af, de her oplysningsrenaissance-tanker, som der kaldes humanisme. Og han havde selv mødt flere gange den hotteste tænker på det her tidspunkt, Erasmus af Rotterdam, som der ligesom prædikede de her ting med at skulle til kilderne skabe den her nye forståelse, baseret lidt på antikken om, at nu skal man genoplyses på en måde. Og Christian II er Christian II's største drøm, det var at samle Norden i et stort rige, i Kalmarunionen. Og det gør han ved, at han starter med at invadere Sverige, indtager Stockholm. Og i 1520, dagen efter han blev kronet, henretter han 80 adelsmænd og gejstlige i Sverige. Og det er det, som der går under det Stockholmske blodbad. Hvor meget der egentlig kun er hans skyld, det er faktisk op til debat i de her år. Der er lige kommet for et par år siden, kom der en stor biografi om Christian II, der hedder Fyrsten af Norden, af en svensk historiker, som der faktisk prøver sådan at neddæmpe den her, hvad skal man sige, tyrannisering af Christian II, fordi han går jo under tilnavnet i Sverige Christian Tyrann. Og det gør han hovedsageligt, fordi at ham, som der overtog efter ham, ligesom totalt kickstartede den svenske kongeslægt, det var Gustav Vasa. Og Gustav Vasa havde Christian II.
Og Gustav Vasa, han gennemførte en fuldstændig formidabel propagandakampagne mod Christian II. Men det skal ikke være alt for apologetisk. Jeg skal ikke forsvare Christian II for meget. Han myrdede mange mennesker, og man kan også følge Johannes V. Jensens argument i Kongens Fald, at hvis han skulle have vundet, så skulle han bare dræbe nogle flere svenskere der. Men det gjorde han ikke. Til gengæld så blev han detroniseret i 1523. Og detroniseret, det betyder at blive afsat af sin trone ved at ikke overholde den håndfæstning, han har skrevet under på. Og en håndfæstning, det er en kontrakt mellem adelen og gejstligheden og kongen. Og Christian II, han havde overtog fra hans fars embede, kong Hans, og han underskrev en utrolig stram håndfæstning. Fordi at kong Hans faktisk også arbejdede en lille smule med nogle af de her bevægelser her, som der skulle prøve, sådan lidt machiavellisk, men som skulle prøve at styrke borgerskabet, styrke kongen på bekostning af gejstligheden og adelen. Jeg skrev sådan en opgave for et års tid siden, hvor jeg sammenholdt højadelens oprørsbrev i vinteren 1522, inden at Christian II blev afsat, sender de et brev til hans onkel, som der bliver Frederik I, hvor de kommer med en række begrundelser for, hvorfor at Christian II han skal afsættes. Og her lægger de vægt på, at han beskatter os, han tager vores gods, han dræber adelige i Sverige, etc. Og der omtaler de ham også som en djævelsk lutheraner. Så sammenholder jeg det med den håndfæstning, som hans onkel, som vi kommer til, Frederik den første stod under på, og den indledes med omkring 30 paragrafer, der handler om, hvor en slem fyr Christian II var. Og der står der lige pludselig, at han var lutheraner, han ville reformere kirken, han kom med alle de her djævelske idéer, som der ville rådne samfundet op, og det var hans skyld, at der var pest og sygdom og armod på grund af hans religiøse holdninger. Så udadtil, der får de det til at virke adelen, at de afsætter Christian II på grund af, at han skulle være reformeret. Indadtil er det fordi, at han gennemfører reformer, som der svækker adelens magt. Christian II er en kæmpe opportunist, og det skal jeg også vise senere, fordi Christian II, som der, jeg vil hæve, er reformkatolik og ikke protestant, efter hans detronisering, der kommer han i eksil i udlandet i sag. Han sidder i Holland, og han sidder i Tyskland, og han tager ned til Luther, at besøger Luther flere gange, modtager nadveren af Luther, og er egentlig, han er nok mere interesseret i sådan, at reformere den katolske kirke, end at være ligesom gennemført lutheraner. Og jeg tror også, at vi er så farvet billedet i dag af, at der er lutheraner her, og der er katolikker her. Men i samtiden var det var mere sådan en smeltedile, og der var en kæmpe gråzone. Og inde i det sted, der bevægede Christian II sig. Christian II han blev så efterfulgt af hans onkel, kong Hans' bror, Frederik I, Gottorp, der har siddet nede i Slesvig-Holsten. Og han er kongen fra 1523 til 33, og han er konge i en tid, hvor han skal balancere indrigsreligiøs politik og storpolitik i en skala, som jeg tror ikke, der er set før i Danmarks historie. Fordi nede i Tyskland, som vi har hørt, der er der jo oppe i Nordtyskland de her protestantiske bevægelser, og så er der ligesom Karl V, den tyske kejser, som der er utrolig katolsk, og han vil gerne binde sådan en kæmpe stort, sådan ultra største kristendomsrige sammen med paven, hvor han lige skal være over paven selvfølgelig. Men Frederik I, som der egentlig er lutheransk orienteret inde i sig selv, han formår faktisk ret pragmatisk at balancere de lutheranske bevægelser og stadigvæk ligesom tilgodese den store sådan, katolske bispedømme, der er på det tiden her. Og det der er det der er ligesom et tegn på om de første tegn på om reformation i Danmark er en kontinuitet af en proces, eller om det er et brud, sker rigtig meget her i Frederik I tid. Fordi Frederik I han skriver under på en håndfæstning, en recess, hvor der står, at han forpligter sig til at fordrive alle lutheraner, der kommer i Danmark, og han skal simpelthen skrive under på, at fra adelens side, at han vil ikke tillade det på nogen måder. Men
Der er en fantastisk kilde, der hedder Skibby-krøniken. Og i den fortælles det om, hvordan at måske den mest magtfulde adelsmand i Danmark på det tidspunkt, Mogens Skøje, og han skrev under på både oprørsbrevet og håndfæstningen, som der sendte Christian den anden ud af landet. Altså, så han skulle egentlig være meget katolsk efter hans egen, efter hvad han ligesom selv fremmaner. Men der er i Skibby-krøniken en fortælling om, at Mogens Skøje og Frederik den Første, de indtager en lutheransk nadver, og de spiser festmiddagen på fastedagen med fredag, som bryder virkelig med sådan meget, meget katolske traditioner på det tidspunkt her, og det er helt uhørt. Og det gør de allerede i 1526. Så kommer der det, som hedder herredagen i 1526. Herredagen er sådan en ordentlig sammenkomst af alle dem, som der har noget at sige i Danmark. Og her besluttes det at afbryde den apostolske succession i Danmark. Og den apostolske succession, som vi har været igennem, det er jo, at det man egentlig gør, det er, at man fratager paven retten til at bestemme, hvem der er bispe i Danmark, og overlader det ansvar til kongen, og man fjerner også en ret stor betaling, som paven fik for at tage den beslutning. Og det gør man simpelthen fordi, ja, der er mange grunde til det. Man skal forstå på det her tidspunkt her, at at være biskop i Danmark er ikke en teologisk funderet uddannelse. Det er ikke at være, ligesom at være præst. Stort set alle, der er biskop på det her tidspunkt her, er adelsmænd, som der har en ekstra titel. Så det vil sige, at kongen kan på det tidspunkt simpelthen ikke kapere, at der er en så stor del af både godset og magten i Danmark kan simpelthen ikke blive dikteret fra Rom mere. Så man bryder faktisk med den romerske kirke i 1526. Og det skal man igen have med i tankerne, når man tænker, hvornår var det reformationen skete? Var det 1536? Nej, måske ikke. Nå, så når vi ind i en periode, hvor at tingene begynder at spidse til, og Danmarks historie begynder at ligne mere et afsnit fra Game of Thrones end noget andet. I 1531, der går Christian II i land i Norge. Og det gør han som katolik. Fuldblåen katolik på det her tidspunkt her. Og det gør han fordi, at han har fået en mulighed for at generobre sit rige med støtte fra tidligere nævnte Karl V af Tyskland, som der selvfølgelig var katolsk. Jeg tænker på, at Christian II var gift med hans datter eller søster. Og han kommer i land i Norge, og ligesom indtager det faktisk, og ligesom kroner sig lidt selv som konge igen. Og så der sker sådan lidt det underfundige i, at han bliver sådan inviteret af Frederik den Første til at komme til København. Og vi kunne lige få ladet tingene ud, og vi holder lige en forhandling, og vi snakker om tingene. Og i sommeren 32, så tager han så til København, og i stedet for at det sejler til København, så sejler det til Sønderborg, og så smider de ham i fængsel. Og der sidder han faktisk til hans dages ende. Og Christian II er jo udadtil det er sådan lidt en tragisk fortælling om ham. Og man oplever virkelig sådan et fald, men det er jo også det, der ligesom ligger til grunden for Johannes V. Jensens roman Kongens Fald. Det er Christian II's livslange deroute, der bare peger mod, det bliver også lidt deterministisk, men den peger ligesom mod enden. Men Christian II, han er slet ikke færdig. Christian II, han har været kongens, altså Frederik den Førstes, tandpine fuldstændig lige siden han tog i eksil. Fordi noget af det værste for en konge, det er, at der er nogen, der sidder i et andet land og gør krav på den samme trone, som man har. Og sagen er den, at i de her år her, lige i starten af 1530'erne, der begynder det for alvor at ulme i Danmark. Byerne, især Malmø og København, med støtte fra Lübeck, som er en af hansestederne, kæmpe magt,
der ulmer sådan de reformerede bevægelser blandt borgerstanden. Og i Malmø er man særligt styret af ham, der borgmesteren hedder Jørgen Koch, og også Hans Mikkelsen. Og i København styres de her reformerede bevægelser af Christian Hans barndomsven, Ambrosius Bogbinder. Og han boede ved Højbroplads. Og de her bybevægelser her, de er ret voldsomme, og en af de steder, hvor det ligesom eskalerer, det er i december 1530, hvor der er det her, der hedder Billedstorm på Vor Frue Kirke, altså Vor Frue Kirke inde i Indre By, hvor lutheraner simpelthen smadrer ind i kirken og begynder at ødelægge og rasere og have den her kirke her, og det er sådan et kæmpe optøj. Og så begynder det også særligt i Malmø, også i København, og i mange af de andre sådan, større byer, sådan, der ligesom, det her sådan, reformationen virkelig har fat i starten af 1530'erne, der begynder man at chikanere munkene, sætte munkene på gaden, sætte fremme, de må ikke, man begynder at beslaglægge klostrene. Og som I kan se her, så har jeg sådan en lille oversigt over Gråbrødrekloster i danske byer. Og man kan jo se, at i 1528, der var der 32, og i 1532, altså 4 år inden, at man siger, at reformationen skete, der er der kun 7, og i 37, efter et års reformation, der var 0 tilbage. Så det tegner jo også igen på et billede af, at det har været sådan en lang løbende proces, som der sådan accelererer. Og en meget vigtig karakter for, hvad der sker følgende, det er ham, som der sidder ved siden af her. Fordi i starten af 1530'erne, der begynder konturerne at tegne sig op af de to parter, som der senere vil udkæmpe det, der bliver Grevens Fejde. Og ham, der har på billedet her, det er Grev Christoffer Oldenburg. Og han bliver sådan hyret af Lübeck og af København og af Malmø til at kæmpe for at indsætte Christian II som konge. Fordi i april 1533, der dør Frederik den Første, altså Christian II's onkel. Og han har 2 sønner, Hans og hertug Christian af Holsten. Og nu står adelen og rigsrådet og gejstligheden for virkelig et problem, fordi de har smidt en konge af for at være lutheraner. Så har de indsat en lutheraner, og nu er der en endnu mere lutheransk søn, som der skal overtage tronen, og det er ikke særlig smart, tænker de. Så det, de egentlig gør, det er, at de udskyder kongevalget. Og det er jo egentlig, pæne ord for at lave et kup, fordi de udskyder valget med et år, hvor det så bare er rigsrådet, der har valget. Og det kan Lübeck simpelthen ikke acceptere. Og Lübeck er altså sådan, man tænker Lübeck, nu er det en fin by med chokolade og sådan noget, men på det tidspunkt, der var det en utrolig magtfuld by, som der havde muligheden for at købe en leje her. Og det gjorde de også. De får Grev Christoffer i sommeren 1534 til at simpelthen gå i land på Sjælland, og han går i land på Skåne, og indtager hele Sjælland og hele Skåne og hele Fyn, og i løbet af sommeren 34. Og i samme sommer, så beslutter adelen, at nu må de simpelthen gøre noget, og så holder de et møde i Ryd Kirke i Midtjylland, hvor de beslutter at krone Christian III som konge. Det er egentlig en utrolig ligegyldig kroning af en konge, når halvdelen af landet er besat af nogen, som der ligesom claimer, at der er en anden, der skal være konge. Og her ser man splittelsen, og frøet er ligesom lagt til en borgerkrig. Så kommer der hvis der er nogen, der har gået på højskole eller sunget meget fællessang, Skipper Clement. Og Skipper Clement, han er kaper. Det er sådan et fint ord for at kalde ham, han er sådan en pirat, og har ligesom arbejdet som det for Christian II. Og han bliver sejlet til Aalborg i sommeren 1534,
hvor han ligesom starter et kæmpe stort bondeoprør i Jylland. Og jeg hopper lige frem til et kort, jeg har fået lavet af min roomie. Og det her kort her, det illustrerer meget godt, hvordan sådan Danmark er fordelt i sommeren 1534. Alt det er sådan lyserøde, og jeg ved, der er en fejl, fordi både Blekinge og Halland er med i lyserøde. I skal bare tænke Skåne, jeg tror også Bornholm var med, og jeg ved, at Als i hvert fald ikke var med. Men, og det grønne, det bliver ret hurtigt Skipper Clemens bondeoprør, og det starter egentlig nord for Limfjorden. Han samler en masse bønder, ikke på så demokratisk vis, der er også nogle trusler inde, og de begynder sådan at brænde herregård ned, de begynder at sådan fordrive adelen, og de når i sommeren 34 helt ned til omkring sådan Fanø, Esbjerg-lejret. Så sker der det, at det kan adelen jo ikke sidde over med. Altså det er de mest magtfulde mennesker i landet, sidder på stort set alle krongodset, og så er 2/3 af landet kapret på den måde. Så får man ham, som der hedder Johan Rantzau, til, han kommer ned fra Nordtyskland, han har en kæmpe stor hær, ham hyrer man til at løse den her pine, som de er i. Og det der faktisk sker, det er, at den her adelshær, den tager først op til i oktober i Svendstrup, lidt syd for Aalborg, og kæmper mod Skipper Clemens bondehær, og Skipper Clemens vinder. Det er en mirakuløs sejr og en meget, meget snu sejr og krigsførelse. Men det holder ikke så længe, og i december samme år, der kommer Johan Rantzau så og fuldstændig invaderer Aalborg. Og det sætter ligesom gang i en kædereaktion, hvor at de her oprørsbevægelser her, de bliver meget, meget hurtigt slået tilbage. Altså de har slet ikke kapabiliteten til at udkæmpe kampen mod Johan Rantzau. Og Skipper Clemens, han stikker af op omkring Lemvig og bliver udpeget af en anden bund. Altså han bliver sådan, det er ham der, og så bliver han fanget og slæbt til Kolding-fængsel, og han ender med at blive helsukket og komme på julestejle. Hans hoved bliver sat på spyd og sådan noget i Viborg. Meget brutalt. Det synger man ikke så meget om i sangen. Men så sker der det, at Johan Rantzaus hær, som er så stor stærk, den tager ligesom det næste skridt, går over Fyn, kæmper et stort slag ved noget, der hedder Øksnebjerg ved Assens, og igennem hele 1534 og i foråret 1535 af hele Danmark faldt Johan Rantzaus hær, undtagen Malmø og København. Fordi her indledes der en belejring. Ambrosius Bogbinder har lukket København inden, og Jørgen Koch har gjort det i Malmø. Og de her belejringer her holder faktisk ud et helt år. Og der er nogle fuldstændig frygtelige beskrivelser af, at belejringen ligesom ophører, og Christian 3. og Rantzau efter at have været ind i København. Altså det er sådan noget, der står, at det eneste, som man havde at leve af, det var bøgeknuppene. Og folk spiste græs ude på voldene. Og der er kilder om, hvor der er nogen, der siger til Ambrosius Bogbinder, skal vi ikke kapitulere, altså der er jo ikke nogen af. Og så slipper han ham ud af halshugger ham med det samme. Og nobel som Ambrosius Bogbinder er, så begår han selvmord til sidst. Og Jørgen Koch, han bønfalder sig for Christian 3. Krigsrådet, der kommer efter, og det, så kan man så sige, at der i 15, altså da København ligesom overgiver sig, så kræver en fejl færdig. Altså, bum. Johan Rantzau har vundet, Christian 3. indsættes som konge. Så der er i de fleste krige, ligesom Nürnberg-processen og sådan noget, så skal man gerne finde en skyldig. Og ofte så er det jo tit fjenden, man vil sige, altså det var, så vil man sige, det var hansestederne, det var Christian. Han sidder allerede i fængsel. Altså hele den her krig er kæmpet for, at der er nogen, der har kæmpet for at sætte en mand, som sidder i fængsel i tronen. Men det man gør i stedet, det er, at på krigsrådet, der finder adelen og kongen jo ud af, at hvis man virkelig skal få skoven under, fordi altså
den officielle indførsel, den ligger jo ulmer nu, det er, at man faktisk giver skylden til bisperne. Og man bruger det ræsonnement, at det var bisperne, som der tøvede med at indsætte Christian den 3., fordi han var lutheraner, og ligesom på den måde påførte den kris, som der ligesom kom ind. Argumentet er ligesom, hvis vi bare havde indsat Christian 3. med det samme, så var der ikke opstået det palaver, som der ligesom skete. Og det vil sige, at man sender faktisk bisperne i fængsel, og så konfiskerer kongen cirka 40% af al jord i Danmark. Og det efterlader jo, hvis man har sådan en magtens tredeling, hvor det først var gejstligheden, kongen og adelen, så er det bare kongen og adelen. Og det indleder den periode frem til 1660, som der kaldes adelsvældet. Og det gør det, fordi at man har stadigvæk det valgkongedømme, som man har dermed, at man har ikke enevoldsarveret, hvor altså kongens søn er ikke per definition ret til tronen. Det er stadigvæk et rigsråd, det er stadigvæk en adel, som der er utrolig styrke på det tidspunkt, og som der nedsætter en håndfæstning. Og Christian 3. Underskriver også en håndfæstning. Og så kommer der det, som der ligesom er klimaks, det er recessen i København i oktober 36 nede på Gammeltorv, hvor Christian 2. han gennemfører den lutheranske reformation i Danmark. Så I kan se, at det hele er ikke bare, altså I kan se, at reformationen var jo egentlig fundet sted inden, altså næsten hele reformationen var jo fundet sted inden den 30. oktober 1536. Og jeg har en lille kildeøvelse, så man kan se, hvor godt man fanger de her. Jeg har stor forståelse for, at det er lidt kompliceret. Men jeg tænkte, om der var en, som der kunne læse, hvad der stod på den her sten. Er der en, der vil læse det højt? Ja? Ja, det kan jeg godt prøve. Ja. Øksnebjerg 11. juni 1535. Her fremgik Johan Rantzau's fly. Drev Hansevældet ud af Fyn. Opsigelse fra samme stund. Det der Papismen. Papismen fik på Nordisk Råd til minde om bøndernes frihedskamp rejstes. Og så står der noget tal. Ja, der står 1935. 1935, det er det. Jeg havde en underviser i kildekritik, der hed Sebastian Holm Jørgensen, og han sagde altid, når man havde en kilde på den her måde, så skulle man spørge sig selv, hvad er problemet? Så hvad er problemet med den her sten? Nogle gæt? Eller nogle bud? Ja? Altså, den er jo blevet opført 400 år efter. Er det et problem, som sådan? Nej, altså det er jo en mindesten, ikke? Jo. Altså det er jo på en 400-årsdag. Udlægningen. Hvis man spørger sig selv, hvem kæmpede Johan Rantzau for? Og hvem kæmpede han mod? Ja, sagen er den, Johan Rantzau, ja, kan han? Han fik slagtet rigtig mange bønder. Kæmpede ikke så meget med dem, vel? Ja. Det er det, der er, hvis Johan Rantzau kæmpede noget, så var det i hvert fald ikke bøndernes frihedskamp. Johan Rantzau, han kæmpede mod bønder for at forstærke adelens position i Danmark. Altså han lavede ikke andet end at slagte bønder. Jeg tror faktisk ikke, han kæmpede mod en tysk lejehær, men den bestod måske 80% af bønder. Og han nedslagtede nordjyske bønder. Og han kæmpede ikke for nogens andres rettigheder, end at styrke adelens rettigheder. Og heller ikke borgerskabets for den sags skyld. Og så står der, at han drev papismen ud af nordisk grund. Margreve Christoffer og den her, som de kæmpede for, det er et meget interessant spørgsmål, som selv hvis man læser teksten i dag, så vil man sige, altså, reformationen var sket uden til hvad. Men man kan også sætte det sådan lidt kontrafaktisk op og spørge sig selv, hvad skete der, hvis Christian 2. faktisk, hvis Greve Christoffer havde vundet krigen, og Christian 2. var blevet indsat som konge, var i Danmark så forblevet katolsk? Det er et interessant spørgsmål, det er meget kontrafaktisk, men den her sten her, den siger jo, det var en
100% altså lutheransk her fra Johannes Rantzers side, som der slog katolikkerne ud på den anden side. Men virkeligheden viser jo, at nej, fordi 50% af dem, som der havde ansat Johannes Rantzau, det var katolske bisper. Og de endte bare med at lave et kup til sidst og sparke bisperne ud. Så han kæmpede, så Johannes Rantzau kæmpede 50% for katolikker og 50% for lutheraner. Og han kæmpede mod nogen, som der måske var 50% i gråzonen, eller 30% i gråzonen, 30% katolsk og 30% lutheransk. Så det er lidt svært at sådan vurdere. Det man i hvert fald kan sige, måske til denne stens forsvar her, det er, at den reformerte bevægelse egentlig ikke var en særlig stor ting i bondebevægelsen. Og det vidste Christian II også godt, at der var man var stærkere sådan katolsk ude i sådan bondestanden. Men jeg synes, at den her sten er meget problematisk. Jeg synes, det er ligesom at rejse en sten for Hitler og så sige tak, fordi du kæmpede polakkernes frihedskamp. Altså det er i samme, altså det er i samme, det er sådan i samme størrelsesorden. Altså det er fuldstændig misforstået. Det er et slag, hvor han kommer med en kæmpe stor tysk professionel hær, og han slagter 5.000 fynske bønder på Øksnebjerg. Altså jeg kan ikke forstå, hvordan man er nået hertil. Men den er jo interessant på den måde. Ja, jeg har lavet sådan en lille tidslinje, som I kan gå ind og kigge på. Og så var det, jeg havde at sige. Tak.